Har vi Madsen gående. Og han skærer, og han skærer, og han skærer. Satans også, det ser ikke ud til, en falder. Han klarer den. Hun kan jobbe. Kan vi få et lille styrt? Kan vi få et lille styrt? Nej, det kunne vi så heller ikke. Jo, det er nok. Der kunne vi have et dobbeltstyrt. Sådan der. Det er godt. Ja, det er kongen, mand. Det er lidt vigtigt, jeg skal også lave nogle stillbilleder. Så kommer CJ. Yes, CJ, skal du med ind i styrtet? Nej. I skal lige blive liggende, jeg skal have stillbilleder også jo. Så har vi Anna kommer. Meget elegant. Meget elegant. Ja, så skal vi lige have nogle stillbilleder. Du bliver bare liggende, jo.